Hej, jeg hedder Anders, og vi kommer fra Leg og Lær, og vi vil gerne præsentere vores festivalsprodukt, som vi har arrangeret for jer. Hej, jeg hedder Amanda, og jeg hedder Louise, og vi kommer også fra Leg og Lær. Hvad er det? Vores fokuspunkt er, at vi får børn i aldersgruppen 5-6-årige fra Klostrup til at lege, mens de lærer. Og grunden til, at det skal være lige præcis den aldersgruppe, det er, fordi det er børn, som der skal til at starte i skole, og derfor vil vi lære dem nogle ting, som de kan bygge videre på der. Det vil komme til at foregå over i Brøndbys Røde Hal. Vi har valgt at ligge der om morgenen, da børn er mere friske. Det vil cirka vare 2 timer, hvor børnene kommer igennem nogle forskellige udfordringer. Det skal vi bruge 20 børn i en læredygtig alder, og for dem vil vi skabe nogle forskellige billeder til dem, så det er nemmere for at huske de forskellige ting, som vi lærer dem. Dog vil vi sætte stor fokus på, at de får mange pauser og noget at drikke, så børnene ikke går kolde. Vi er klar over, at børn på denne aldersgruppe har et meget svingende niveau. Og de kan også hurtigt blive ukoncentrerede, da deres hjerner ikke er færdigudviklet. Og det har vi så taget højde for ved at indlægge en del pauser, og hele tiden sørge for, at de er aktive. Vi har valgt at gøre brug af det ramsættende rum, da børn på 5-6 år ikke selv er ansvarlige for det, de skal lave. Og derfor får de så at vide, hvad det er, de skal gøre, så de har en konkret handling at gøre brug af. Vores fokusområder er på børn, der er klar i en skoleklar alder. Og derfor har vi valgt, at det skal handle om tal og bogstaver. Hej, jeg hedder Adam. Jeg kommer også fra Leg og Lær. Og vores festival den skal bestå af samarbejde mellem forskellige enheder. Og de enheder har vi gjort i 3 hovedkategorier, som er bestyrelsen, sponsorerne og aktiviteterne. Og så er der også 2 undergrupper. Der er dem under sponsorerne, der står for drikkelsen og snacksene, og dem under aktivitetsgruppen, som også står for at guide eleverne rundt til de forskellige aktiviteter. Vi har opbygget vores festival med en KEY-model, og den vil vi så gerne lige gå lidt i dybden med. De her 3 faser, de kan beskrives med Lego-klodser. Vi starter med den kreative fase. Her er der rigtig mange muligheder. Anden fase i KEY-modellen, det er så den innovative fase, hvor udvælger man idéerne og forbedrer dem og realiserer dem, så man tænker, du har de her ting rent faktisk i virkeligheden. Og den sidste fase, det er så entreprenantfasen, hvor man præsenterer produktet for publikum og gennemfører de planer, man har planlagt. Hvis man så vælger at lave om på den her rækkefølge og tager den innovative fase først, hvis så bagefter tager den kreative fase, så vil det ikke kunne bygges. Altså, det vil ikke virke. Derfor er det vigtigt, at man bruger det også normalt i hverdagen, uden man tænker over det. Hvorfor leg og læring? Der er mange, som der undersøger det hver dag, og vi har fundet en forsker, som der hedder Søren Schmidt, og han er legeforsker og chef hos UCC. Han udtaler følgende: Det er en misforståelse, at børns evne til at lege bare kommer af sig selv. Så der er en opgave i at skabe kultur, der understøtter legeevnen, og det gælder sådan set både for børn og voksne. Skolerne skal lave nogle gode legemiljøer og støtte op om, at der bliver leget rigtig meget på skolerne. Som underviser bør man stille sig selv spørgsmålet: hvordan kan jeg udvikle legeevnen? Siger Søren Schmidt og fortæller, at leg det skaber. Og derfor vil vi hjælpe til med at lære det. Men hvorfor skal I lige vælge os? Det kan jeg sige, fordi vi har erfaring. Vi har selv prøvet at lave en festival før, og det er rigtig godt. Vi har rigtig gode faciliteter. Vi har professionelt personale. Og så har vi fået rigtig god feedback.